Halløjse, gud og grinere, og velkommen til. Mit navn er Tornskold, og i dag står vi inde i Jailbreak, inde i Roblox. Og i dag er vi altså politibetjent, og vi kan lige starte med at lige at fikse faks den her person her. Åh nej. Hallo, fister. Kom ned derfra. Hallo, fister. Okay. Den første person er simpelthen destrueret, kan man godt kalde det. Men i dag, gutter og gutinder, der skal vi noget specielt. Fordi i dag skal vi nemlig prøve at se, om vi kan lægge på lur på så et tog der. Og se, om vi kan få de andre, hvad skal man kalde det. Oh. Ej, penge. Fahad, han har smidt mig penge. Tak for det, Fahad. Men vi skal prøve at se, om vi kan få stoppet sådan en bankrøver eller noget lignende, som prøver at røve toget. Så det vil jo sige en togrøver. Yes. Men i hvert fald, det håber jeg bliver vildt, vildt sjovt. Men inden vi starter dagens afsnit mere, end vi har gjort forvejen, så skal vi have dagens kommentar. Og dagens kommentar, den kommer fra Oliver Ebsen, og han skriver: mega god video, fortsæt med det. PS, elsker denne video. Eller den her video. Og tak for kommentaren, Oliver. Men lad os da bare se. Fister. Hallo, Fister. Fister Løgsovs. Det er min. Fik ham. Nej. Jo, jeg fik ham. Gør jeg ikke? Jo, det gør jeg. Okay. Ej, Fahad, han har sendt os en gave. Tak for det, Fahad. Men jeg tænker, imens vi kommer hen til toget og prøver at finde toget, så åbner vi altså lige de to crates, vi har. Og så lige ser, om vi får noget spændende. Gjorde vi det? Nej, desværre ikke. Men tak for crate'en i hvert fald. Eller, hvad er det? Det er bank. Det er bokse. Tak for boksen. Men i hvert fald, så se her. Hvor er toget henne? Jeg tror lidt, at det kører derhen. Det kører derhen, så vi skal skynde os en lille smule. Vi skynder os en lille smule, og så må vi lige sådan kigge væk. Drifting. Torden drifter. Ej, hvor cool. Okay, og så her. Jo, toget, det kører der. Vi skal hen mod toget. Kom der, Torden. Og vi må hellere, som politibetjent, følge vejene, som vi skal gøre, uden at bryde nogen lov overhovedet. Fartgrænsen, den tager vi os ikke af. Men ellers, der var simpelthen en helikopter, der prøvede at gå på toget. Og jeg tror lidt, at det var en røver. Nej, what? Nej. What? Nej, det var meningen, at i dag skulle være dagen, hvor vi kom på tog, og så røde det. Men i stedet bliver bare kørt over. Hvad nu er det for noget? Vi ejecter altså lige den her. Eller indtil virket. Sådan. Njavn. Hej Rune. Godt at se dig. Men i hvert fald, hvis I lige finder toget endnu en gang. Og det går ikke meget godt. Fordi det første Torden han gør, efter han har været død, det er simpelthen at røve en helikopter. Det er at røve en helikopter. Det er altså ikke særlig smart, når man er politibetjent. Men hvor er toget henne? Jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvorfor vi døde. Det er simpelthen fordi, ja, toget det indtager hende. Det gik ud af mappet herinde, og derfor så dør man, hvis man sådan, ja, står i vejen derhenne. Men det er simpelthen donutshoppen. Og donutshoppen det er herhenne, fordi der er en, der har startet et røveri i donutshoppen. Og vi skal hen og sørge for, at det røveri det bliver stoppet hurtigst muligt. Så lad os lige se her. Ej, vi skal lige passe på de her vindmøller her. Ej, hvor sjovt. Men lad os lige se her. Okay, han er dernede, fisteren. Hallo, fister. Du kan godt stoppe der. Det er politiet. Stop i lovens navn. Det er politiet. Men han er derinde. Det er det ikke, donutshop. Det er det guns. Lad det være. Donutshop er herovre. Abort mission. nej, har han allerede røget? Ej, han har allerede røget. Donutshop er allerede ude igen, er han ikke? Jo, det er han. Eller hvad? Hallo? Fister. Det er ikke dig, der fister, vel? Men vi fik en donut. Okay, missionen er complete. Vi fik simpelthen en donut. Ej, hvor dejligt. Men jeg har hørt, at der er en af jer derude, der simpelthen har denne her monster-truck. Og det synes jeg er vildt fedt, fordi den koster en hel million at købe. Men lad os lige se. Herover holdt vi vores... Eller, det er så ikke vores, men herover holdt vi helikopteren. Og jeg tænker lidt, for at gøre det til vores, eller for at være lidt sådan en kriminel politibetjent, så gør vi det, at vi farver denne her helikopter i en anden farve og anden mønster, fordi så er der ingen, der nogensinde vil finde ud af, at det er vores. Skal du med, Danny? Var det ikke Danny? Det var Rune. Skal du med, Rune? Okay, så ser jeg. Vi kom der og flippe den der bil der. Men jeg tror vist nok, at de her helikopter
customizers, eller de her helikoptergarager, hvor man kan lave mønstre og sådan noget, de er oven på den normale garage, som er nogenlunde her henne af. Jeg er lidt trist over, at det er mørkt, men ja, jeg tror, jeg har gjort i videoredigeringen, så at det lyser for jer at se på. Men lad os lige se her. Jo, der er noget her. Lad os lige se. Beep, beep, eller det er en lastbil, der siger det. Okay, sådan der. Tekster. Okay, hvad skal vi have? Ladybug, det er en Mariehøn. Det skal vi ikke have. En frit. Åh, det ser cool ud, men det skal vi heller ikke have. Pixels. Ej, hvor fedt. Police. Åh, den er fed. Galaxy. Ej, der er jo alt muligt fedt. Is. Åh, hvad skal vi vælge, gutter og gutinder? Hvad skal vi vælge? Det er helt sådan svært at bestemme sig, synes jeg. Camo. Åh, camo. Biol. Donut. Torsidet. Wireframe. Og der er jo alt muligt. Peach. Okay, så en peach. Nej, det tager vi ikke. Det tager vi ikke. Lad os lige se, hvordan er denne her. Okay, den sådan er. Taxi. Skal vi være en taxi-helikopter? Eller en regnbue? Ved hvad? Vi tager police. Vi tager, eller camo. Vi tager camo. Check. Og så body color. Den skal være grøn. Kan være grøn. Forest green. Ja, forest green. Og så vinduer. De skal være grønne. Ikke den slags grøn. Kan man få en mørkere grøn? Ej, vil have en mørkere grøn. Det kunne man godt. Nice. Og det vil koste os. What? Okay, kammertexture vil simpelthen koste os 50.000. Vi gjorde det. Vi købte kammerteksten. Eller vi købte kammertexturen, fordi det var åbenbart, man kan åbenbart købe textures i stedet for med de her lootboxes her. Det vidste jeg faktisk ikke, men det har vi altså lige brugt 50.000 på. Og om Torden synes det er smart? Nej, det gør han ikke. Men umiddelbart kan jeg ikke lige finde ud af, hvor henne de der røverier de er. Der er en røveri her. Hallo, fister. Stop det, fister. Stop det. Nå, okay, det var en politimand. ups. Okay, hvor er han henne? Åh nej, de er heromme af. Hallo, fister. Hvor er du henne? Herom. Go, Torden. Kom der. Torden, du kan ikke se en dyt. Okay, hvor er de henne? Okay, men lad os lige samle ham herop. Politimanden. Hallo, politimanden, skal du med? Nej, jeg tror ikke, han skal med. Men i hvert fald, Torden, han er simpelthen for dårlig til at flyve sig ind der, så jeg tænker bare at gå ud. Fordi Torden, han er nej, vi er nødt til at gå ind inden. Hey, fister. Du kan godt ligge dernede, kan jeg godt sige til dig. Jamen, det er inde i buret med dig. Det er inde i buret med dig, du skal... Eller buret. Inde i fængslet med dig, du skal aldrig ikke rende ud her. Nej, okay, kan man... Okay, så man kan leje en apartment. Nice. Men... Okay, men jeg ved... Nej, vi vil faktisk ikke købe en apartment. For jeg ved, at man kan godt leje en apartment, men det er vist noget med, at der stod, at man skulle give 4.500 per in-game dag. Og det synes jeg er enormt vildt for en apartment. Lad os lige se her. Den her bil har jeg faktisk købt før. Og ej! Seriøst? Fister. Kom her. Ned og læg. Arrester. Det var godt. Men de har simpelthen gjort så, at alle biler simpelthen får de her politiblink på. Det synes jeg er enormt vildt gjort. Okay. Hallo, fister. Jamen, hallo. Du skal lige komme her. Jeg ved det der. Det er en røver, fordi jeg så hans tag. Kom her. Nej. Du kan godt stoppe det. Hvor blot. Løb han derhen? Det kan han da ikke. Kan han? Det kan han da ikke. Sådan der. Så er han simpelthen arresteret endnu en. Torden redder dagen og arresteret endnu en. Oh nej. Enter drive. Hej for hat. Skal du med? Ej, det er en cool helikopter, du har der. Den passer meget til dit outfit. Lad os lige se her. Okay. Jeg tænker, vi skal hen og farve den her bil hurtigt. Og jeg tænker, vi skal farve den camo eller et eller andet. Det tænker jeg i hvert fald er det fedeste. Fister. Nej! Hey, fister. Ja, det var godt for hat. Godt klaret. Okay, hvis ham der han ikke var hoppet ud af sin egen bil, ikke også? Så havde vi aldrig fået ham. Fordi vi vidste noget med, kører man stadigvæk? Nej, se, man kan simpelthen godt køre, hvad hedder det, ind igennem de her lygtepile der. Lad os lige se her. Okay. Så, wow. Jeg tænker ikke, vi skal være sådan en specialstyrke der. Ro på. Lad os lige se, hvad er der for noget? Og police. Den ser så meget bedre ud på det her. Okay, og så mat. Nå, body color, det er bare sort. Og så window, black.
Matt, Black. Vi tager Black. Godt. Du er nemlig det. Måske. Nej, Rim. Det skal være anderledes. Turban. Ja. Og så kan man tage Rim Color. Det tror jeg ikke. Okay, man kan simpelthen købe sådan der. Vi køber bare lige alle. Sådan der. Så kan vi simpelthen fremover bare hæve den så meget vi vil. Sådan der. Bum. Det er simpelthen, hvordan vores bil ser ud, og den larmer ikke så meget. Overhovedet. Fordi den her bil, generelt så larmer den ikke. Det er sådan en elbil. Lad os lige se her. Okay, hvor røver det henne? Er det herinde? Hallo? Er det herinde, I røver? Jeg kan ikke helt høre det. Jo, det her. Hallo, fister. Du kan godt holde. Okay, go. Det er politiet. Stop, det er politiet. Nej, røde den. Jeg tror, det er røde den. Lad os lige se. Hvor er de henne? Jeg ved ikke helt, om det er røde den. Jeg tror lidt, at ham, jeg arresterede, det var... Han havde bugget sig selv op ved en fejl. Jeg tror lidt, det er det. Men prøv lige at se, hvor cool vi er nu. Vi er en total fed politibil. Og så er der også blink foran og alt muligt. What? Ej, det er altså cool. Lad os lige se her. Jeg tænker, vi skal prøve at tage hen til Criminal Base. Og ikke bare denne her herover, men den store Criminal Base. Fordi, der må være nogle kriminelle, der hænger ud. Lad os lige se, hvem er der inde, som er kriminel? Lad os lige se. Der er et par prisoners, men generelt så er der ikke særlig mange kriminelle. Og bounties, jeg ved ikke helt, hvor vi kan se bounties henne. Jeg tror, vi skal hen på politistationen for at se bounties. Og det tænker jeg lidt, vi skal gøre først. Jeg tænker lidt, vi skal prøve at gå hen på politistationen, eller køre. Og så lige komme hen og så se, hvem der er bounties på sig. Lad os lige se her. Hallo? Er du da ikke en politibetjent, er du? Vi låser den lige. Lås! Sådan. Jo, det er en politibetjent. Hallo, fester. Du kan godt holde der. Du kan godt holde der. Arresterer vi ham. Vi fik ham. Nice. Okay, tag ham. Nej, okay. Men i hvert fald... Der er en, der løber derude. Nå, men det går nok. Kan man jamme dem? Nå ja, man kan jamme helikopter, kan man ikke? Det tror jeg, man kan. Men hvad? Vi skulle tjekke bounties. Så bounties, det er vist herovre. Lad os lige gå over og tjekke. Og hvordan er prisonersne? De forholder sig meget roligt, synes jeg, i forhold til, at de er lukket inde. Hey, du der. Fister. Du tog simpelthen en pistol op. Og det skal du arresteres for. Nej, fister. Ja, fister. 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 Sådan der. Bum. Mission complete. Okay, der er simpelthen noget mission progress hernede. Men er det simpelthen Egypt, vi skal have? Og jeg kan se, ham har jeg på en venteliste, så det er helt klart en, der ser med. Lad os lige se her. Okay, så vi har fået paycheck. Og lad os se her, så skal vi sådan lidt bare ud foran igen. Vi har donut med, og vi skal holde en donut pause. Er I klar? Er I klar på donut pause? Tårnen er helt... nej, nu løber den. Nej, jeg kommer til at skrive alt muligt. Der er flere penge. Tak for det. Lad os se der. Vi skal have donut pause. Er I klar? Om, jam. Okay, er du klar for det? Er du klar til at køre? Nej. Sådan, nu kan vi komme ind i. Okay. Lad os se her. Hey, du der, fister. Du skal ikke løbe derude. Nej. Hvad er det? Er det en røver, eller hvad er det? Nej, det var det ikke. Okay, jamen vi skal lige køre ud. Hallo, I skal ikke stikke af. Her er fru et eller andet. Nej, glem det. Glem det. Du kan godt stoppe det. Du kan godt stoppe det. Nej. Hvor er du henne? Der er du. Stop det, læg dig ned. Og du er arresteret. nej, vores bil den er flippet. Man kan vist godt flippe den igen. Lad os lige se, kan vi komme ind? Vi kan godt komme ind. V. Og så unlock. Sådan. Er du klar på hat? Okay. Det er Fahad og jeg på tur, der simpelthen bare kører og cruiser som et polititeam ud i det blå. Lad os lige se her. Du skal have pengene. Er der penge? Hvad for nogle penge? Men ja, jeg har brug for penge. Hvor mange har du, Fahad? Fahad, han har 72.000. Fed nok. Lad os lige se, der er nogen, der simpelthen prøver at røve. Jeg tror, det er banken.
Jeg så det ikke helt, men jeg tror, det var banken, ellers er det juvelbutikken, hedder den nok. Jamen, så lad os lige se. Men jeg ved sådan set ikke, jeg mener det overfra, man kommer ind i juvelbutikken. Det så vi jo sidst. Lad os lige se. Hvordan jammer man sådan en? Det ved jeg ikke. Men jeg tror da umiddelbart, det er jammet den. Gør jeg ikke? Hallo? Nå, jeg er fat. Du kan ikke komme ind. Sådan. Bum. Nu kan du. Men donutjumpen, den er simpelthen røde. Og den er røde af Idjit. Fister. Hallo, fister. Fister. Kom nu her. Kom nu her. Okay, du er simpelthen... Au. Okay, og klar fat? Jeg er så klar. Indenfor. Godt. Sådan. Det vi skal nu tænke, det er simpelthen at tage ørkenvejen. Fordi jeg så, at Idjit, han simpelthen, eller han hun, simpelthen røde donutbutikken. Og derfor tænker jeg, hvad vil man gøre efter at røve donutbutikken? Det er at røve flere butikker. Og det hurtigste vej, det er den her vej. Så hvis vi prøver lige at køre den her vej, og så se, om vi kan finde ham på vejen. Jeg kan meget godt lide den her bil. Den er ikke sådan rigtig politiagtig, men jeg synes den er fed. Det gør jeg. Og så er toget er der. Det vil sige, toget det er i aktion lige nu. Det vil sige, det kunne røves. Aha. Startede røveri banken. Nej! Okay, vi prøver at tage den her vej. Nu er vi gået den her vej, og vi er gået væk fra banken nu. Lad os lige se, om vi kan møde ham der Idjit. Lad os lige se. Hvor er du henne? Der er faktisk en herinde. Hallo, fister. Det er politiet. Stop, det er politiet. Du skal lægge dig ned og forholde dig rolig. Du skal forholde dig rolig, siger jeg til dig. Okay, sådan der. Bum, så har vi simpelthen arresteret endnu en. Ej, ja. Tårnen har ikke nærmest ikke holdt styr på, hvor mange vi er. Ej, man kan være søde fire. Fister. Stop, det er lånt navn. Stop i lånt navn, fister. Ej, hvor har en bumlebil. Kan vi køre ind i ham? Kom nu. Det er på tide. Stop i lånt navn. Okay, go. What? Okay, det der, det var for vildt. Hallo, fister. Du kan godt stoppe i lånt navn. Stop i lånt navn. Og forhold dig helt roligt. Hvorfor stak du af for politiet? Hvad er det for noget? Du kan ikke bare stikke af, jo. Men vi fik simpelthen bountyen på 250. Mega nice. Og samtidig så fik vi arresteret gutten. Endnu mere nice. Så i næste vi gør, det er lige tjek på listen. Der er enormt mange kriminelle. Skal vi ikke lige gå hen og se, om der er kommet nye bounties? Det tænker jeg lidt, vi gør. Lad os lige se her. Okay, så det har været en succesfuld dag indtil videre. Vi har simpelthen fået stoppet et røveri eller to. Vi har fået arresteret alle dem med bounties. I hvert fald dem, jeg så på daværende tidspunkt. Og vi må lige hen og se, om der er kommet nye bounties. Så lad os lige se her. Om jeg filmer? Ja, det gør jeg fat. nej. Hallo, fister. Stop. Hallo. Fister. Nej. Okay, ind med dig. Hurtigt. Og så kører vi. Hallo, det er på tide. Okay, vi når ikke at tjekke bounty-listen i dag, men i mindste prøver vi at se, om vi kan få nedlagt dem her i dagens episode. Hallo, fister. Det er to. Hallo, fister. Fister. Det er der ikke noget, der hedder. Hallo, what? Den kører jo enormt hurtigt. Okay, den er en politibil også. Ja, ikke det første valg i hvert fald. Hvad sker der for vores politi... Hallo, politibil, gider lige ro på. Det var ikke der. Det var der, jeg skulle sidde. Og så lige herind. Skal du med, fat? Det er godt. Okay. Så tænker, det vi prøver nu, det er, at vi tager en civilbil. Vi tager en civilbil, og så se... Kom der. Vi tager en civilbil, og så ser, om vi kan fange dem på det. Så kører vi selvfølgelig ind i en bil. Og så her. Okay. Og den her civilbil, den skal vi ikke tabe, fordi jeg har valgt ikke at låse den der gang. Fordi hvis nu Fahad, han vil hurtigere ind, lad os lige se. Okay, hvor må de køre hen? Jeg tror lidt, de kørte hen til Criminal Base, hvis jeg skal være 100% ærlig. Okay, lad os se her. Du. Er det ikke dem, der holder det der? Det er dem, der holder det der. Hallo, fister! Jamen, du kan...
Du kan godt droppe det. Ned. Ned. Sådan, den ene er arresteret, og der var en bounty. Fed nok. Men hvor er den anden? Vi skal ind. Vi skal ind og finde ham den anden. Lad os lige se. Jeg tror ham den anden. Ja, det kan være, at den er efterlod ham eller et eller andet. Jeg ved det ikke helt. Lad os lige se her. Okay. Hallo, det er politiet. Hænderne op. Er der nogen? Hallo? Jeg tror faktisk ikke, der er nogen. Er der nogen? Hallo? Nej, det er der ikke. Men gutte, gutinder, jeg vil altså takke af for i dag sammen med Fat. Og så vil jeg sige, at det har været en fornøjelse at underholde jer i de her 20 minutters tid. Kunne I lige afsnittet, så må vi meget gerne smide det et like. Kunne I ikke lige smide et dislike? Udover det, så husk at smide tøjet eller en konstruktiv kommentar. Og så vil Fat og jeg bare sige, vi ses næste gang. Hej hej.